mehr so ein Mann. Wie ist das? Du verlust und über die anderen. Forhindringer fordelt på 4.000 intense meter. Fra den udrede slagmark til den mørke labyrint skal I nu kæmpe jer gennem slottets forsvarsmekanismer. Find den indre og kriger frem og gør klar til kamp. 5, 4, 3, 2, 1, 5! Hele vejen igennem banken.
Det ser samme ud. Og det ser dybt ud. Ja, det kan være dybt. Jeg er meget spændt på, hvordan det går. Er du i? Hvad er det, du har taget fast? Hvad er det, du har taget fast? Nej, problemet er, at mine knæ, de laver mod her. Jeg skal op og stå. Jeg står også nogen af dem. Det er min knæ, der gør det. Læg to. Jeg har skålet på min knæ. Ja. Jeg tager den udenom. Jeg har kunnet bede de tunge nu. Så var det lige, at jeg havde taget et par kilo på hver. Ja, jeg kan ikke også få teamwork, det der. Der er en grund til, at jeg ikke gjorde det alene. Benene er bare mega tunge.
fuld med dem her på. Oh.
Thank you.
at brænde igennem porten. Det er skjortet. Kasser. Kasser. Kom der, her. Jeg kan ikke det der. Det tror jeg så godt, jeg kan. Thank you.
One man! Thank you.
Kom så, Nico. Det var meget godt, at jeg ikke tog den der. Ja, men... Kasten på vejen opad, altså. Det er ikke lige hullerne. Det er ikke sådan lige hullerne på vejen, altså. Hvor er han? Ah, helping. Vi gjorde det godt. Jeg tror, det var en del af det.